plads til mere. Vi har en lige herinde, mand. Fucking idiot. Han vil bare ikke ned. Det ser heller ikke godt ud, fordi jeg er ikke sikker på, at vi har nogen, der styr på, hvad det hedder. Transformeren? Ja. Hvem er vi sætter dig ud i højre fødder bedst af? Modtaget. Jeg prøver at stå frem til den første bakke lige foran os. Ja. Fik en. Godt skud. Skift. Har du så det godt? Jeg prøver at holde øje med det med, så vi har nogle folk bag os, så ikke nogen grund til at ro nu. Jeg bliver pt. Lige her og skal se, hvor lang tid vi bare kan holde dem. Vi skal sørge for, at de kan komme ned til sporen. Ja, bare husk at rykke navnet under hele samtalen, ikke? Sorry, den smuttede. Det går skift. Hvorhen? Dernede. Fuck. Der skal ikke særlig meget vind til at rykke de her kugler. Hvor vi sidder? Hvad? Hvor vi sidder? Jeg tænker, jeg faktisk godt vil løbe ud i det grønne. Ja, højre side, ikke? Jo. Det er over, du sad før, faktisk. Fordi der kan jeg nemlig få lov at stå op. Jeg rykker længere højre. Man skal op til bilen. Hvor har vi mænd? Ind over til højre.
Vi har en lige ude foran med kasket på, rød kasket på. Ja. Hvorhenne? Lige ude for Farkholm. Der åbner mod højre. Fik ham? Ja. Lige i skallen, mand. Jeg så lige toppen af kasketten. Nede. Prøv at komme ind til højre. Jeg prøver at dække mig, så rykker jeg ned. Jeg rykker mig i hjørnet. Op på bakken. Han er ramt. Hvor fuck sidder han henne? Så har vi skal trække længere tilbage. Det tror jeg. Jeg skal i hvert fald. Ja, lad os gøre det. Så de kommer op over bakken. Det ligner mig for overblik. Fuldstændig, mand. Jeg kan ikke se en fucking skid. Kommer fra højre side, du har bedre udblik herfra. Jeg lægger mig op. Hold op, kigge. Lige der ved klodsen, du kan se, han står der, han stikker hånden op, han har bånd på. Han har bånd på. Han er lige over ved timeren, kan du ikke se? Lige der, han går forbi der. Han står lige ja. i hjørnet. Jeg skal nok prøve at holde det her. Vi skal nok tættere. Der er bånd derovre, så pas på. Så kan jeg komme tættere igen. Der står han igen. Det tror jeg ham. Ja, Hvor? Bedre. Kom nu. Jeg så ham i hjørnet, og jeg ved ikke, om han er gennem. Han er død. Gentag, hvad du sagde. Ham i hjørnet har jeg taget nu. Modtaget.
Kommer tilbage. Kommer han tilbage herover? Okay. Der, han er tilbage. Jeg er nyttesløs mod ham der. Værsgo for velkommen. Noget fra venstre. Lige pt. Kan jeg ikke se noget, men det ser i hvert fald ud som om vi stadigvæk har bygningen derovre. Prøv at stikke kirke frem med, i stedet for. Kom med! Ramt! Godt lavet. Hvem end der ramte mig? Godt spillet. Der er en bag fladen venstre. Jeg var så sikker på, at jeg ramte ham på skuldrene. Hvordan han stak ikke engang hovedet ned rundt i hjørnet? Ikke ham med den røde cap. Er der rød? Lå. Jeg vil ikke gå ind igennem der. Okay. Den her vej. Nej, Fordi du risikerer lige snart du kommer forbi der, så får du bare en ordentlig salve. Gå lige forbi. Død mand. Run. Fedt. Han lå efter Frede. Spilmanageren der, det var ham, der kom løbende ud i pistolerne. Så lå ham der lå i græsset dernede. Han skød ham lige.